Her på kanalen beskæftiger vi os med islamkritik. Men den kritik den foregår ud fra et kristent perspektiv, og jeg har da også af og til lavet videoer om kristendommen. Det har jeg til dels fordi det jo er helt naturligt for mig som kristen at gøre det, men også fordi islam jo altså i stor grad ligger op til kritik fra et kristent perspektiv. Man kan jo godt sige at Koranen nærmest er et stort manifest imod kristendommen. Netop fordi jeg kritiserer islam ud fra et kristen perspektiv, så er det jo heller ikke overraskende, at mange gennem tiden har spurgt ind til min kristne overbevisning. Og jeg får da også jævnligt opfordringer til at fortælle om, hvorfor jeg er kristen. Og det gør jeg selvfølgelig gerne. Allerførst så vil jeg da sige, at selvom jeg har forskellige argumenter for, hvorfor der er god grund til at tro på Jesus, ja, så er årsagen til min kristen tro, Ja, den er altså ikke primært baseret på de her overordnede argumenter. Nej, det er mere baseret på nogle personlige oplevelser. Derfor så vil jeg i den her første video i serien, der vil jeg begynde med at fortælle om hvorfor jeg blev kristen, og derefter så vil jeg komme med nogle eksempler på, hvorfor jeg igen og igen bekræftes i den tro. Senere vil der så komme nogle flere videoer, hvor jeg tager fat i nogle af de mere overordnede argumenter. Og lad os så komme i gang. Se, jeg er opvokset i en kristen familie, hvor det her med kirkegang, det var en naturlig del af ugens forløb. Men selvom jeg deltog næsten hver eneste søndag, og ja, så deltog jeg også i nogle aktiviteter i løbet af ugen, ja, så fangede jeg simpelthen ikke, hvad det hele egentlig gik ud på. Jeg kunne sagtens forstå det gode i, når Jesus for eksempel siger, at vi skal elske vores næste som os selv. Og det gør også rigtig god mening, det her med, at øh, det, det vi ser omkring os, det må være noget, som Gud har skabt. Men det centrale om Jesus som frelser, det ser jo bare ikke ind. Som barn havde jeg det rigtig svært. Jeg har som voksen fået konstateret, at ja det forklarer nok det, som nogle af jer sikkert har bemærket, at her til så sidder jeg og gør noget med mine, mine fingre. Og det forklarer også en hel del af, hvad jeg oplevede som barn. Men dengang, ja, så vidste jeg sådan set ikke andet end, at jeg nok bare ikke lige var, som folk nu er flest. Og øh, det gav nogle forfærdelige problemer, og det gjorde, at jeg havde det rigtig dårligt med mig selv. Jeg var fuldstændig overbevist om, at der ikke var nogen, der kunne lide mig, og øh, jeg var overbevist om, at jeg var ikke noget værd. Når jeg så, så på verden omkring mig, så var det jo netop med den her opfattelse af verden som et ondt sted, som et sted, som øh, næsten udelukkende... Øh, bestod af ondskab. Og så begyndte jeg at spekulere på, hvordan det kunne hænge sammen med, at der var en god Gud, der ligesom havde skabt det hele. Så da jeg var 11 år gammel, så nåede jeg frem til, at der kun var to muligheder. Enten så eksisterer Gud ikke, eller også så er han en sur gammel mand, der sidder op i sin himmel og bare venter på, at jeg gør noget forkert, så han kan slå morgen i hovedet. Valget mellem de to muligheder, det var egentlig ret nemt for mig jeg kunne slet ikke overskue den her mulighed om, at Gud skulle være ond. Så jeg besluttede mig for, at han ikke eksisterer. Og indtil den her beslutning, så var min overvejelse meget sådan baseret på, på logik. Men lige præcis i valget mellem de her to muligheder, så brugte jeg overhovedet ikke logik. Her valgte jeg egentlig bare det, jeg bedst kunne lide. Men samtidig så havde jeg også en bøn, som jeg med jævne mellemrum bad til den her Gud, som jeg altså ikke troede på. Og ja, det strider mod al logik, men det gjorde jeg altså. Bønnen var den simple, at hvis du eksisterer Gud, og hvis du virkelig er god, sådan som vi hører om hen i kirken, så må du simpelthen vise dig for mig. Og jeg skal lige love for, at han tog mig på ordet. Den bøn bad jeg til den her Gud, som jeg jo altså ikke troede på. Og det gjorde jeg i, i løbet af de næste tre år. Og sådan en nat, da jeg var, øh, jeg har været cirka 14 år gammel, så vågnede jeg lige pludselig, og jeg var badet i sved. Og foran mig, der så jeg ansigter på øh, nogle af de mennesker, som jeg igennem tiden havde, havde svigtet på den ene eller den anden måde. Jeg mærkede sådan en tyk dyne af øh, desperation, angst, mørke. Øh, som bare hvilede tungt ned over mig. Ikke sådan fysisk på den måde, men som sådan en alt overskyggende følelse, øh, mens sveden den bare havlede af mig. Og jeg ved faktisk ikke, hvordan jeg sådan ellers skal beskrive det, så, så det dækker, så du må nøjes med det her. Men lige der, der kom jeg i tanke om en fortælling, jeg havde hørt engang gang, øh, om en mand, der havde været i livsfare, og så havde han kaldt på Jesus og han, øh, han overlevede den her begivenhed og det inspirerede mig til at gøre noget lignende. Så jeg råbte bare af mine lungers fulde kraft. Jesus, hjælp mig. Og lige med et så forsvandt alle ansigterne. Og så mærkede jeg sådan en følelse af fred og tilgivelse og kærlighed der bare sådan strømmede ned igennem kroppen på mig. Og det var først der jeg fangede, hvad den kristen tro egentlig går ud på, nemlig det at overgive sig til Jesus og overlade sig selv i hans beskyttende arme. Og jeg ved godt, det kan lyde sådan lidt over poetisk, men jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg ellers skal beskrive det. Af og til, så kan jeg faktisk endda også spekulere på, om min oplevelse egentlig var fysisk og konkret, eller om det bare var sådan en slags strøm, jeg vågnede op fra. Men det er egentlig heller ikke det, der er det vigtige i det her. Det vigtige, det er det valg, som jeg traf. Allerede dagen efter den her oplevelse, så var jeg sulten efter at vide mere om Gud. Og det bedste, jeg overhovedet kunne komme i tanke om, det var, at jeg skulle læse Bibelen. Det er jo sådan, jeg er indrettet. Min primære metode til at lære noget, det er ved at læse om det. Men hvordan skulle jeg så lige gribe det an? Øh, Bibelen, den er jo temmelig lang, så hvor skulle jeg sådan ligesom begynde? Og jeg tænkte over det et stykke tid, og så nåede jeg frem til, at øh, nå, det kan også være lige meget, så begynder jeg simpelthen bare fra begyndelsen. Så jeg greb fat i en bibel, og så slog jeg simpelthen op på første side, altså første mosebog, første kapitel, første vers. Og så læste jeg bare. Og jeg læste, og jeg læste, og jeg læste, og jeg læste. Og da jeg så havde læst det hele færdigt, så startede jeg forfra at læste det hele en gang til. I løbet af det næste år, der havde jeg så læst Bibelen gennem en, en to-tre gange, tror jeg. Efter den her oplevelse, som jeg havde som 14-årig, så var mit liv fuldstændig forandret. I stedet for kun at få øje på alt det forfærdelige, når jeg øh, kigger ud på verden, ja, så kunne jeg også lige pludselig få øje på alt det gode. Min tilgang til verden er jo simpelthen forandret. Så i stedet for at have ondt af mig selv, så fik jeg en stor lyst til at gøre noget godt for andre. I stedet for at have fokus næsten udenlukkende på mig selv, hvad jeg havde lyst til, hvad jeg ville, hvad jeg synes, hvad jeg mente, jamen så fik jeg et stadig større fokus på, hvordan andre har det, hvordan andre ser på tingene og øh, hvad andre har brug for. Så den her oplevelse med Gud, det var altså livsforvandlende øh, for mig. Og jeg oplever, at jo mere jeg læser i Bibelen, og jo mere jeg beder til Gud, jo mere jeg lovsynger Gud, jamen jo mere forandrer jeg mig også. Men det var så ligesom den her oplevelse. Øh, nu skal jeg så prøve at fortælle lidt om, hvorfor jeg stadigvæk tror på Gud, og hvad det er for nogle oplevelser, jeg har haft, som bekræfter min tro. Da jeg var 16 år, der deltog jeg i et offentligt møde med en prædikant fra Sverige. Så det var altså ikke nogen af de her amerikanere, det var altså en svensker. Og jeg var, jeg var nysgerrig, fordi jeg kom i en, en kirke, en menighed, som var sådan rimelig traditionel, og, og som ikke rigtig beskæftigede sig med mirakler. Men til de her møder, der var der altså noget større fokus på, hvordan Gud kan gøre mirakler, også i dag hvad prædikanten sagde, det forstod jeg faktisk ikke noget af. Han talte på svensk, og dengang, der fattede jeg ikke en bjælle af, hvad der blev sagt, når det var på svensk. I dag kan jeg godt forstå svensk, men det kunne jeg altså ikke dengang. Da han så var færdig med at prædike, så begyndte folk ligesom sådan at stemme sammen sådan op foran. Og jeg havde jo sådan på forhånd fået at vide, at der ville blive bedt for folk, og at der var mange, der blev sådan helbredt for forskellige sygdomme og sådan og jeg var faktisk sådan lidt ambivalent med det. Fordi på den ene side, så var det sådan rimelig ukendt for mig, det her med, med miraklerne. Jeg var selvfølgelig fuldstændig overbevist om, at hvis Gud kan gøre mirakler på Jesu tid, jeg så kan han selvfølgelig også gøre mirakler i dag. Men det var bare rimelig ukendt for mig. På den anden side, så var jeg også ret nysgerrig på, hvad der var, der foregik derovre. Så derfor så stillede jeg mig sådan et sted, hvor jeg tænkte, at nu er jeg i hvert fald så tæt på, at jeg sådan lige akkurat kan se, hvad der foregår men ikke så tæt på, at prædikanten pludselig skulle få den idé, at jeg også kommer op for at blive bedt for. Men der var faktisk ikke rigtig nogen delen, der lykkedes. Der var en kødrand af mennesker, så jeg kunne ikke se en brik. Og lige pludselig så kunne jeg se prædikanten, han stod og, og, og sagde noget, mens han sådan bevægede sine hænder over hovedet sådan her. Og han sagde altså eller alt andet, som jeg overhovedet ikke kunne forstå. Og de her mange mennesker, der stod foran mig, de delte sig ligesom i to. Lidt som man måske kan forestille sig, at Moses deler vandene. Og der blev sådan dannet nærmest sådan en, en sti ned i, i menneskeflokken, og den sti, den førte lige ned til mig. Prædikanten, han bevægede sig målbevidst i min retning, øh, mens han fortsatte med at og ligesom at vifte med hænderne over hovedet på den her måde, og, og forklarede et eller andet. Da han så kom ned til mig, så holdt han en hånd foran mit hoved, og han rørte mig, han holdt bare hånden sådan foran mit hoved. Og så bad han en bønd og så væltede jeg bare bagover. Og noget af det, jeg særligt husker, det er, at jeg, ja, du kender sikkert det der med, hvis man sådan står et eller andet sted, og man er ved at falde, jamen så sætter man lige det ene ben sådan bagud, for at kunne, kunne holde balancen. Og noget af det, jeg særligt husker, det er, at, at jeg faldt uden så meget som at, at, at bare overveje og, at prøve at genvinde balancen og sætte den fod bagud. I stedet, så væltede jeg, væltede jeg nærmest bare som sådan, sådan bræt, og så lå jeg ellers på gulvet, med noget, som jeg vil som nok bedst kan forklares med en, sådan en slags ud af kroppen oplevelse. Efter det var min verden igen forandret. Når jeg talte med folk, jeg slet ikke kendte, ja, så kunne jeg pludselig få en tanke, som, som ikke sådan umiddelbart uh, gav mening for mig. Og når jeg så sagde det højt, så kunne jeg uh, få det svar fra folk som uh, for eksempel, Tak for det. Det er jo lige præcis, hvad jeg havde brug for at høre, eller jeg har bedt Gud om at sige lige præcis sådan til mig, for at jeg kunne tro på et eller andet. Jeg fik syner om ting, som jeg ikke havde en chance for at vide, og når jeg sådan delte med andre, jeg så kunne de bekræfte, at det var ting, der var sket i deres liv. En af de mere sådan spektakulære oplevelser, det var, da jeg talte med en kvinde i telefonen, og her var jeg altså ikke andet end 16-17 år gammel. Hun fortalte telefonen, at hendes mand havde skrevet et selvmordsbrev. Og øh, jeg brugte noget tid i i bøn, og så havde jeg så fået et et syn, øh, lidt ligesom hvis jeg sådan så ud af øjnene på en anden person. Og det jeg så, det var mig selv, altså ikke mig selv på den måde, men, men øh, den, som jeg så så ud af, af, af øjnene på. Øh, så jeg kom gående langs et øh, metalhegn, øh, sådan et. Metalhegn, hvor hvor rørene er er firkantede, altså ikke runde, men firkantede. Og øh, jeg kunne også øh, se ærmen, øh, når jeg sådan gik på, altså ikke min arm, men personens arm. Så kunne jeg også se, at, øh, at vedkommende havde en sweater på med sådan et bestemt mønster. Og, og også nogle farver, øh, som jeg så bagefter kunne, kunne beskrive for, for kvinden i telefonen. Og så havde jeg sådan en klar fornemmelse af, at det havde noget med jernbane at gøre, altså noget med tog at gøre. Alt det fortalte jeg så til kvinden i telefonen, og så sluttede jeg af med at sige nogenlunde sådan her. Jeg har det sådan at du behøver ikke være bekymret. Han gør ikke alvor af det. Han kommer hjem igen. Og nu skal man lige huske, at jeg var 16 år gammel og måske tænkte jeg ikke helt så meget over risikoen dengang. Øh, man ved jo aldrig, hvordan det kunne blive modtaget. Tænkte nu hvis ikke det var rigtigt sådan. Men det, den slags tanker, dem, dem, dem havde jeg ikke. Og i dag der er jeg faktisk glad for at jeg alligevel sagde det. For efterfølgende så kunne kvinden faktisk fortælle at hendes mand havde taget toget fra øh, København mod Jylland. Øh, og det det var jo før øh, Storebæltsbroen, det var den var blevet bygget, så når man sådan skulle rejse mellem øh, hvad det, Jylland, Fyn og så øh, Sjælland, ja, så så foregik det altså med med færge over øh, Storebælt. Og når to tog, toget, ja, så var det så altså en togfærge. Og hans idé, det havde været, at han sådan ville tage det der tog, og så ville han sådan halvvejs mellem Sjælland og Fyn, så ville han springe over bord. Men undervejs, ja, så har han altså fortrudt sin beslutning. Han havde en sweater på, med lige præcis det mønster, jeg havde beskrevet, og de farver, som jeg havde beskrevet. Og det hegn, som jeg havde set, ja, det blev det dengang brugt ved de her færgelejre. Det var sådan, at øh, udover at der var en togfærge, så var der også bilfærger og øhm, når man sådan skulle med, med bilfærgen, ja, så holdt man i kø i sådan flere baner. Jeg kan ikke huske, hvor mange, men måske to, tre, fire øh, øh, baner, øh, som, som bilerne sådan kunne holde i. Og så et lille hældeanlæg, og så igen et antal baner, og så et hældeanlæg. Og de her hældeanlæg, de havde sådan et, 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 et hegn. Og det var lige præcis lavet med de her øh, firkantede rør, som jeg havde set i mit syn. Så alting passede jernbane, øh, sweaterens mønster, det at han ikke ville gøre øh, alvor af det, øh, det her, øh, hvad hedder det, rørhegn, jernhegn, alting passede. Og kort tid efter jeg havde øh, snakket med kvinden i telefonen, ja, så havde han ringet hjem til hende og fortalt, at han havde fortrudt, og han ville komme hjem igen, og det gjorde han. Det her, det var så den sådan ligesom helt store oplevelse. Men derudover så har jeg også haft nogle andre oplevelser. Jeg har oplevet, at Gud giver mig et enkelt ord eller en sætning, som jeg så skal give videre til en anden, og den, der så modtager dig, har netop stillet Gud et spørgsmål, som jeg så gav svar på. Vel at mærke, uden jeg selv ved, hvad det handler om, hvad det er, det er svaret på, og hvad, hvad svaret betyder, eller hvad spørgsmålet er. Ofte ved jeg faktisk slet ikke, at, at, at vedkommende har stillet et spørgsmål. Jeg har også oplevet, selv at blive helbredt. For nogle år siden, der blev jeg opereret i det ene knæ, og lidt efter, så begyndte det andet knæ også at gøre ondt. Og så til en gudstjeneste, så var der en fra min kirke, som bad for knæet. Og der kunne jeg simpelthen mærke, hvordan knæet det blev, blev varmt, og så faldt det på plads. Og siden, så har jeg ikke haft ondt i det. Så jeg oplever altså jævnligt, at Gud gør mirakler, at han griber ind, at han møder mennesker med lige præcis det, som de har brug for, på lige præcis det her det tidspunkt. Og det betyder langt mere end sådan et overordnet argument, fordi det er her, det går fra at være rent intellektuelt til at det bliver relationelt, det bliver personligt, og det er væsentligt. Jeg er jo godt klar over, at det her det er jo selvfølgelig bare mine oplevelser, og så er det oplevelser fra mennesker, som du ikke nødvendigvis kender. Og jeg er også godt klar over, at det her, som jeg fortæller her, jamen det vil ikke være nok for alle. Det vil ikke være overbevisende for alle. Det er helt okay. Men derfor så vil jeg også i de følgende videoer i den her serie, så vil jeg gennemgå i hvert fald nogle af argumenterne for, hvorfor lige præcis kristendommen er sand. Så husk sig med. Og så et lille tip til dig her til sidst. Hvis du skal være sikker på ikke at gå glip af noget, så sørg lige for at abonnere på kanalen, og så klik lige på, på klokken, og så klik på alle, fordi så får du nødvendigvis besked, hver gang der kommer noget nyt på kanalen. Vi ses i næste video.